Så tror jeg simpelthen, at vi optager, da jeg nogle gange dritter kameraet mig lidt her. Godmorgen og god søndag. Det dritter mig nogle gange, når man er søvndrukken og sådan noget. På en eller anden måde, man kan sådan trykke mærkeligt på de knapper her. Så gør noget andet noget og skifter skærme og sådan noget. Yes, men jeg er oppe her lidt senere end normalt desværre. Men det er simpelthen fordi, kan jeg næsten ikke komme op her. Når jeg sover der klokken 4 om morgenen, så kan jeg ikke, når jeg gør det 4 dage træk, så kan jeg ikke komme op til sidst. Ja. Uanset hvor meget jeg kan, hvem der sætter væk ud igen til morgen. Lige for nu klokken er 10:30 snart. Lad os få noget lys og luft ind og glas saft på vand. Jeg har bare fortsat med det der. Jeg nåede til Dakhla i Bangladesh på min engelske flyvning. Og jeg står i Fuerteventura. En ø, Gran Canaria. Jeg kan ikke udtale sådan nogle mærkelige navne om morgenen. Fuerteventura. Jeg har taget flødekartoflerne frem. De ligger lige bare hernede. Den udløser altså den 29. Den 29. Så tog jeg nogle hakkebøffer op i går, som vi kan simpelthen lave i aften her. Så laver jeg simpelthen flødekartofler og steger de der hakkebøffer. Så skulle jeg lige ugen af med det. Med en gang flødekartofler og stegte hakkebøffer. Det er sådan små, tynde hakkebøffer. Men lad os nu bare få dem spist. Flødekartoflerne smager fint nok af sig selv. Min mor har købt nogle 10 kroners pakker. Med sådan nogle, der er sådan tynde nogle på 1 cm og sådan noget. Det er lige meget der kød, så lad os bare få dem, og det fylder også med fryser. Jeg har en pakke mere. Og jeg plejer at åbne alle pakker, men det er fordi jeg var træt, så jeg var lidt nede. Bare en pakke mere eller to. Det der. Så er der ved at være lidt plads her. Jeg har også en pakke kylling, jeg købt. For lige i dag, jeg er rigtig sulten. Nej, jeg tænkte på at lave spise halvdelen, altså koge nogle karrieris. Så de der kylling. Men lad os få noget lys og luft ind. Yes, men det er søndag i dag, og i morgen og det mandag. På onsdag kommer min YouTube-penge. Så det der til, er der næsten kommet igennem august måned. Det er lige igennem næste uge også, ja. Ej, det er rigtig flot vejr. En meget flot hverdag. Så brygger dårlig af sin knaller, der bare kører op. Kører op på Nordsjælland. Altså, man kan godt køre, man kan altså godt køre 300 km på en dag på sådan knallert med nogle pauser. Det er selvfølgelig ikke så sjovt at sidde. Man kan jo ikke sidde 12 timer på sådan knallert uden at strække benene. Så altså, man gør det over en lang dag. Kører nogle timer ad gangen, og så lige holder en pause og strækker benene. Kører 2-3 timer om noget, man nu orker, og så strækker benene. Så man gør det fra 7 morgen, 8 morgen til 8. Jeg kan godt køre sådan små 300 km der. Så kan man altså køre, på 10 dage kan man altså køre ca. 3.000 km. Det kan du altså ikke på en cykel. Man kan altså køre dobbelt så langt på sin knallert end på en cykel. Altså, hvis du har mountainbike med oppakken, så kører man i hvert fald ikke 300 km på en dag. Kører man måske dog nok 100 km i snit.
Hvis man kører 20 km i timen i snit, og så med stor oppakning kører 5 timer om dagen, så kører man, kører man 100 km der. Så der er så langt, så hvis man skal køre fra København til Malaga på cykel, og der er 100 km om dagen, der er så helt måned. Men det kan man altså gøre på, på 10 dage på knæver der og sådan noget. Men det er langt selvfølgelig. Men det går jo dobbelt, nok dobbelt så hurtigt end på en cykel, fordi for det første kan man køre meget længere. Det er, når man er sådan en ældre mand, det kommer ikke til at cykle 200 km om dagen på sådan en mountainbike med bredere dæk og så med masser af bagage. 200 dage, 200 km med oppakning og modvind og sådan noget regnvejr, det kommer man nok ikke til. Det var også noget at tænke på. Man kan også køre op, man kan køre ned til Sahara, man kan også køre op gennem Sverige. Man kan køre helt op rundt om Sverige, ned gennem Finland og sådan nogle mærkelige ting. Hvis man vil starte med at prøve at køre langt, kunne man køre op igennem Sverige og ja, så tilbage igen på tid. Man kan jo sagtens køre 2.000 km op igennem Sverige. Yes, men nu er jeg op her. Klokken er lidt over halv 11, desværre. Men jeg kan så ikke komme op, når så mange dage, jeg sover så lidt. Jeg vil lave en video lidt senere.